kommer han så her på YouTube. Ja, nu begynder han kraftedet med. Godt så. What's up, boys and girls? Ja, hvad så der? Boys and girls and boys and girls. Vi sidder lige og spiller Fortnite lige, som jeg kan se på tiden, så spiller vi også lige med Basse. Hej Kasper Nord, vi starter lige hurtigt med noget solo games. Men så efter lidt tid kommer man nok til at spille med folk. Du kan bare lige blive lidt på streamen, ikke? Så kan du godt være med, ikke? Ja, så kan du godt være med. Kasper, du skal bare vide, jeg er rimelig noob. Men lige her først, så spiller vi lidt solo. Bare lige. Du bliver ved med at fucking tage mine chips. Det er kraft, som vi kan fingrene væk. Du har også lige vendt min skærm. Boysen and girlsen, kan det ikke se? Jeg ved godt, det er ikke din hånd for helvede. Hvad så, Felina? Whoop! Jeg får allerede mange seere. Må jeg se? Hej! Det er Felina. Hej, jeg er altså med J. Jeg må skrive bare sådan på en anden måde. Jeg ved, at det er med J. Det er ligesom, man kan sige. Bare glem det. Hallo, I skal bare vide, jeg er rimelig dårlig til Fortnite, fordi jeg spiller lidt kun på PlayStation. Det får de sgu at se, når du skal til at spille. Ja. Så skal I se, hvor langsomt det går. I forhold til pay. Hej, skynd jer, skynd jer. Hvor skal vi lande henne? Skynd jer. En eller anden skud. Det første, der skriver et eller andet, er der, hvor jeg lander. Skriv et eller andet dernede, et eller andet navn på en af de her steder, så lander jeg der. Hvis jeg kan nå det, altså. Tror du, det går ind næste runde, ikke? Og så kan jeg lige høre, at det er et andet sted, hvor jeg vinder nu. Tilt, okay, så det er for sent, for der er allerede for fucking mange dernede. Vi går ind næste runde, Kasper Møger. Den er tilt. Fordi jeg vil gerne have de der steder, hvor jeg sådan kommer til at lande. Så lige kæft, altså. Jeg vil gerne have de der steder, hvor der sådan, at man er en af de første, der kommer til at lande, og for ellers kommer bare til at lande oven i alle mulige folk. Jeg får ikke tomater for mig selv, men altså. En kon, der er sgu fint nok. Hvad synes du om hans sprog? Det er sgu det, at tale normalt, Basse. En kont. Ja, en kont. En bog. En bog. Det er sgu en god start. Bortset fra, at jeg har fået en fucking suppressed. Men ellers er det en god nok. Ja, og den ene er med mig. Tror jeg vist. Ja, boy. Skal jo lige dig, der ser med. Fri og Kasper Nord ser med. Og så ser jeg også med herfra, fordi at jeg... Det er fandme nemlig nice, det her. Sådan en boat fucking er ikke sådan en sniper. For helvede, det var deroppe for to. Hvor er der bare slået en anden her? Der er bare det der med, at jeg ikke fucking slutter den her shield herinde. Der var det der problem med, at jeg ikke havde fucking shotgun. Der var en shotgun. Nice. Ja, der var en shotgun. Nice. Lige nu sætter fire med det. Ja, jeg har sgu allerede. Og Basse? Nå. Du skal bruge OBS. Jeg ved ikke, om man gør det over mobil med. Nej, det koster ikke penge. Bitch! Det er der sker, når du fucking prøver at fuck med mig. KCP! OP!
Jo. Da jeg brugte at lave nogle tøj, så skulle han den ned. Mm. Hey, din er altså hurtig. Nej, en min. Prøv at se. Prøv at se, det gør, det jeg gør lige nu. Ja, jeg ved det godt. Jeg har ikke engang bygget noget. Nå, det er for det, for det er normalt. Der, pænt. Oh, fuck, man. Nej, pæs, man. Du ramte en sko fra to sider. Så er det Bærses tur. Skal Kasper spille med os nu? Hey! Det er sgu da Jonna! Prøv at se, det er Jonna! Nå, ja, det er det sgu da. Jonna sidder og spiller. Ja, Jonna sidder og spiller, woohoo! Skal vi invitere ham? Nej, så sidder han lidt gældig. Bare bare solo. Vi spiller også lidt solo først. Ja. Kasper, vi kan snart spille med dig. Nå, faktisk, så ved han jo heller ikke, at vi streamer noget, så han kan lide noget. Vi kan se, at playing. Hej, pæle vær. Pæle vær. Nu kan I se, hvor noob jeg er. Alle sammen. Se, hvor... noob I am. Ja, det har jeg faktisk. Og det var min første game, jeg spillede. Var det? Okay. Og det var... hvordan var det nu, man trykkede på... det der... på... kortet? Tab? Okay. Hvor skal jeg lande? Vær hurtig, alle sammen. Vær hurtig. Hvor skal jeg lande? Nå, der er ingen. Bare, bare, bare hoppe ind. Nej, hvad så hoppe ned i Arne Kjellerys? Du er hoppe ind, bare. Jeg hopper imod til. Hva? Se, I stadigvæk med? Der er en, der ikke er sættet. Se, I stadigvæk med? Kasper Nord, ser du stadigvæk med? Faye, ser du stadigvæk? Nej, men det er mig, der ikke ser med, P. Han er lige så noob som mig, måske. Tror du ikke? Ja, ham det, der ikke har vundet. Nej, han har vundet, for han har den grå, den der slags papyrer. Nej, det havde han ikke. Var det? Det er også var det ikke, det kan være lige. Og hvordan fuck kommer man egentlig væk fra det her pisselort? Switch and newer. Nu er der i hvert fald en eller anden, der er gået. Jeg ved ikke, hvem der er. Hvem er det, er jeg? Okay. Ja, næste spil, Kasper. Ja, okay, Kasper. Hvis du er med i næste spil, så det er så for mig. Det lover vi. Ja. Han er nok gået derop til venstre. Der er tallerken! Ja, du ved, du ved, du ved! Tryk! Du har ikke nogen materialer, hvad det? Nej, det har jeg nemlig ikke. Tag den der shotgun, den er. Ja. Jeg venter bare på, at han kommer ind.
kaste med granat. Og der! Jeg kan se ham! Der! Ej! Hvorfor fuck, man? Jeg trykker på dobbelt af, og så kan jeg ikke løbe! Kasper, nu kan du være med. Hvad skal vi stoppe med? Stoppe med? Stop. Det ved jeg ikke. Men så var det. Ja. Hey, skal jeg starte? Hvordan? Skal vi ikke spille det her med Alibas, vi streamer jo lige? Jo, okay. Men en V8. Det er altså ikke en V8, mig. Det er altså ikke en V8, mig. Når vi venter, så kan vi sikkert spille. Åh, for helvede. Skal vi prøve? Skal vi også prøve? Goddag, min ven. Dejligt at se dig igen. Jamen, det er jo ikke sikkert, han kommer med at være med på stream. Eller? Jeg har den ikke endnu. Eller jeg har ikke den der... Den der får jeg ikke, fordi jeg må måtte ikke få... Ja. Forresten, Kasper Nord. Jeg har altså ikke inden... Jeg indviger det altså ikke, Kasper Nord. Nej, jeg har ikke den der... Neller, kan du høre mig? Jeg kan godt høre dig. Okay, Neller, hvis du får en trap... Hold lige kæft, Basse, jeg sad... Neller, hvis du får en trap i går, så giv mig den, fordi jeg har en challenge med, skal... Altså, hvis du får en trap, så skal vi nok en, og så skal vi bygge en væg, så skal vi bygge ham inden, og så skal jeg sætte en trap, fordi så klarer jeg en mission, okay? Okay. Nice. Er du klar, Neller? Så danser vi hype. Jeg har den ikke for helvede. Selvfølgelig har jeg det. Du har engang en trend. What the fuck? Prøv at se den hakke. Så skal du bare se den nu. Nu går den helt amok. What the fuck? Det er sgu da fucking real. Så ser jeg. Fuck, den går amok, mand. Ja, det er bare den der wiggle, eller den der, hvor jeg bare gjorde det med hænder, ikke? Det er faktisk weird ud. Det er sårlig. Og jeg får med mange tricks. Så vi kan faktisk se, vi godt kan få en trickshot her, som jeg lige kan sende ind til en eller anden. Klip det, oh my god, klip det. Man kan klippe det på Twitch, man kan ikke klippe her på YouTube, jeg kan ikke klippe. Nej, men så må du redigere det. Ligesom Mads, så må du lave sådan en Fortnite-klippe. Kanal. Jeg er altså ikke en redigarder. Adam, shoutout til Fortnite MDS. Ja, alle sammen gå ind og følg Fortnite MDS. Okay, vi lander rød hus lige foran. Altså, helt op. Foran. Der kan jeg ikke komme ind, Kasper Nord. Jo, du kan. Jeg lander Broke House. Jeg har ikke noget derhen. Okay, jeg tager rød house, så er vi tæt på hinanden. Ja, jeg tager Broke House. Han vil give mig noget våben, jeg er rent faktisk op til skyde. Fuck, mand! Jeg smagte skyde ham en gang, så var han død. Eller jeg har ikke noget... Kom over og skyde ham, og hjælp mig. Jeg har ikke noget at skyde, mand, Neller. Så find noget! Kasper, han er fucking low. Har fundet noget. Han ved det godt, Basse. Du behøver så ikke stå her og sige det. Ser han stadig video? Det gør han nok. Okay, jeg kommer. Tak. Vi blokker. Tak. Kommer, Neller. Kommer for at hjælpe dig. Kasper, jeg døde han ikke. Hvor er du, Neller? Jeg er oppe i den her bygning. Jeg ser ham. Hvor er de, Neller? Det ved jeg ikke. Der kommer en herind. Hvor? Ind i huset. Der er en inde i huset. Finisher. Bevejs mig nu for helvede! Nej, Kasper! Jo! Kom her, kom. Ja, tak. Jeg skal nok prøve at være, jeg drenger ud af shield, og så kommer jeg. Shhh! Tisse den. Har du en trap, Nej, jeg har ikke nogen trap. Åh, jeg har en burst. Min skar. Ja.
Nilla, giv mig lige bullesene. Ja, jeg har ikke en skide bullesk, Kasper. Kom. Nilla, jeg har 10 HP. Tag ham. Du går ud og gør ham low, og så kommer jeg bagefter med min skarf. Nilla, du får lige en AR. Her. Tag den her. Jeg har allerede en. Jeg må stoppe min brormand. Jeg tager ham her bagfra, når han er nede i kælderen, ikke? Og så tager jeg ham her bagfra. Ja, så står jeg bare her. Lige derinde. Han har shotgun for det hele. Det er fuldt team. Godt, Kasper. Finish it. Nej, min shotgun. Min shields. Jeg har kun 5 HP, jeg skal lige tænke på. Det er stadigvæk min. Har du nogle shotgun bullets? Jeg har et team. Dem skal jeg selv bruge, når jeg får en shotgun. Eller seriøst, jeg har 4. Giv mig 3 eller sådan noget. Kan Bas, lad jer med at stå og holde, hvis du er lidt seriøst, jeg ser det. Så skal jeg have 2. Han er lige flækket, ikke 2. Ja, flækket dem bare, man. Kasper, Tobias, nej, Basse, det er ret, at du står og synger i baggrunden. Der er en. Ja, yeah, fuck, man. Jeg har ingen... Pis, mand! Ja, jeg har sgu heller ikke nogen liv. Pis, mand, så er det Basse. Nilla, hvor mange kills fik du? Nilla, hvor mange kills fik han? Hvor mange kills fik du? Hvor mange kills fik Nilla lige før? 0. Gjorde du ikke? Hey, er det ikke dig, Tobi? Måske næste runde, ikke? Ja, Tobi, ja. Så kan vi spille squad eller et eller andet. Skal vi spille that now? Nej, bare med du. Ellers... Okay, Basse. Du? Nej, Basse, fool. Du. Er det ikke dig, Tobi? Tobi, er det ikke dig, der skriver ned i chatten? Så må du bare indskrive, yeah. Du kan være med i næste, hvor Nilla han spiller, okay? Okay! Bas, lad være med at evil'e mig. Jeg mener det. Hvad? Jeg gjorde ikke noget, jeg puttede bare den her tæt på min stemme. Er det et evil'e? Nah. We chill. Jeg er rimelig lort. Bare så du ved det, Tobias. Vi laver retail. Fordi jeg ikke var til at lave vi retail. No, vi gør ej. Jo, vi gør. Nej. Men så går du bare solo. Ja, det gør jeg så. Jeg går altså retail. Jeg er pisselig glad. Tup, hvad synes du? Er det det sted, jeg lander? Hvor synes du, vi skal lande? Hop, Basse. Basse. Hej Malte. Vi hopper retail. Ja. Retail, Basse. Retail. What up, Malte? What up, boys? What up, and welcome to that video. What up, boys? Det er Johnny Gale her. Oh my god. Yeah. Never shine Rex. Stab. Okay. Fortnite med Basse. Are you ready now? Malte, du skal bare... Ja, for helvede, Basse. Så er det top. Jeg får en bøde, Basse. Skrid med jer. Min chest. Tak. Endelig noget, jeg rent faktisk også skrid med. Yes, man. En revolver. Yes, en launchpad. Endelig noget, der kører, ikke? Ja, det kører. Hvorfor bruger man bare Volvo til? Nok folk. Jeg vidste bare, at der er velkommen. Stop! Fucking god, man! Finisher lige. Ja. Finisher. Så må du kigge på smukke mig, XT. Ej, du er ikke smuk, Kasper. Det er jeg, når jeg gør sådan her. Hvad? Scan? Pæm mig, jeg sidder også. Må jeg så tage et til games, hvis Kasper han dør snart? Fordi du skal jo tage opvaskeren. Så
stop mig. Kom så, Kasper! Jov mig. Jov mig, et eller andet sted. Der. De går her. Han er der. De to, okay, Kasper, de to. Ja, yeah, I know. De går bagom, de prøver at push. Løber bare i ring. Nej, wash. Ja. Du kan nu. Oh, Kasper! Oh, Kasper! Top! Oh. Nu kan du spille med os. Hvad hedder du? Killerboy, jeg har ham ikke som ven længere. Hvorfor? Jeg ved ikke, jeg tror han slettede mig, eller så slettede jeg ham. Jeg ved ikke hvorfor. Hvad så, Gokman? Hvad så? Hvorfor fanden har du købt så, der så meget op, Kasper? Om for helvede, det er helt sindssygt. Jeg har heller ikke. Jeg har kun købt 20 tires. Jeg har kun købt 20 tires. Jeg og jeg er tæt okay. På dig. Okay. Hvorfor er vi ikke venner mere? Det ved jeg ikke. Jeg tror, du slettede mig. Nej, det har jeg ikke gjort. Det er lidt mærkeligt. Hvor er I Basse hen? Basse, jeg siger! Basse, jeg siger! Jeg tror, den rejfer. Tobi? Hvordan er Tobi? Det, at snakke med Basse? Ja. Kan du ikke? Han kan godt høre dig. Jo. Jeg kan godt Tobi, hvis du... Har du klart den her quest med at få trap kill? Ja. Okay, så hvis du får en trap, så vil jeg gerne have den. Det vil jeg have næsten klaret alle ting. Jeg mangler en. Og hvad er det? Den der med circles. Ja, den mangler jeg også. Og så siger bare, kan vi godt boost camp? Nej! Nej, det kan vi ikke! Ej, prøv lige, hvem fuck er... Hvem er Basse? Jeg er Nilla Games. Jeg er Nilla Games. Er det der... Er det Nilla Games? Kom så, vi lander retail, guys. Retail. Nej, okay. Ikke retail igen. Det bliver bare top carry for mig, ja. Ej, jeg skal ringe. Malte, vil du måske være med, hvis du må få Nilla? Det må han gerne. Så skal du ikke bestemme, hvad det kaster noget, ja. Tobi, hvorfor har du ikke den her hjerte? Hvorfor fanden? Sur kælling. Det skulle da på grund af, at du har købt dig 20 tøjer, så. Jamen, det er ikke for at blære mig, okay? Prøv at høre her. Det er bare fordi, at den ser mega sjov ud til det her skin. Der kommer sådan en mega mandig ind, og så er han bare sådan nogle pigehjerter. Ej, købte du det til Østers Wukong i dag? Ja. Jeg troede bare, jeg var den eneste i klassen, der købte den. Ej, jeg fik bare det lorteste loot. Jeg synes faktisk, at Wukong hende er mega fed. Jeg også. Kæberen synes, at han er fucking grim. Så jeg vil købe det der sidste ting. Han synes, alle skins er nærmest er grimme. Altså. På grund. Han synes, at Raven er grim. Det er kun på grund af, at han ikke selv var dum. Ja. Hvis jeg dør, når jeg skriger. Så jeg har... Eller var jeg brave også, før jeg gør det. Tobi, jeg har Scar. Kan jeg få den? Nej. Er der nogen af jer, der har minishields? Ja, jeg har en. Kan jeg få den? Kom lige her. Jeg har bandage. Nej, du kommer herover. Du kommer over til mig. Det er bare fucking farligt. Trap. Så må du være en farlig. Så giv mig den. Giv mig trappen. Jeg sagde til dig, at jeg ikke gad at give dig trap. Du sagde, at du gerne ville give mig en trap. Nej. Er så fint. Er vi seriøst det eneste retail? Ja, det tror jeg. Nej. Jamen, det var vi ikke. Jeg skulle lige have mit mini shield, og så dør du. Ja. Så nu fik jeg mit big shield. Så jeg leder lige højt. Ja. Kunne at... Jeg kan smage mit blod i munden, fordi jeg tykker mig selv læben. Lyder det ikke rigtig lækkert? For helvede, mand! Per, hjælp mig lige. Ja. Altså, jeg er helt dårlig. Udalæ. Okay, så nogen han troede, I var det eneste i retail. Ja, det tror han. Jeg nåede lige at sige, jeg tror, vi er det eneste i retail. Så kommer der en ud med en fucking
one pump, så pumper han mig, og så der, så kommer han skar lige hovedet af mig to gange. Jeg når kun at gøre ham fucking, jeg tror kun jeg når at skade ham 50 eller sådan noget. Og når jeg er fuld heal. Tobi, er der andre end os? Ja, han er en busk. Han er en fucking busk. Hvem? Nej, så er der også... Kan du godt finde ud af at bygge, Basse? Nej. Altså, jeg ved, man skal trykke på Q, og så noget der, fucked. P, hvordan dukker man så? Jeg vil gerne camp, fordi jeg er bange. Det er fandme et godt campsted, hva'? Ja. Basse, ikke pik så meget, Hvad pik? Åh, Basse. Hvad betyder pik, Kasper? Basse, gå herhen, ikke gå herhen, Basse. Byg din egen. Basse! Byg din egen. Basse! Hvad? Byg din egen. Jeg kan ikke være her, Basse. Det er ikke mig. Det er ikke mig. Nej. Det er så ikke mig, Top. Det er den anden. Det er Mysterious. Jeg camper lige nu. I går pæde det rigtigt. Ja, det er ikke engang løgn. Jeg sidder og camper lige nu. Oh my god, nu stopper han. Tobi, jeg mener det. Men Tobi, hvorfor hører du efter, hvad Kapper han siger? Altså, ikke på den der måde, men hvorfor køber du den ikke bare fordi, at Kapper han synes, den er grim? Det ved jeg. Altså, jeg er godt lide den. Det er også der, hvor jeg købte den i dag. Der er godt lige backpacken holdt der til. Ja, de der Royal Flags der. Ja, de er mega fede. Tab. De passer nærmest til alle skins. Ja. Skal vi vinde, Tob? Ja, jeg vil ikke lige meget med Mystery. Nej, irriterer han dig. Mystery, please leave. That's a joke. Can you not take a jokes, man? Han taler. Don't cry. Taler han med os? Hello? Where are you from? Where are you from, man? Where are you from, you? Jeg er mærkelig. Nå, men jeg hører lige lidt musik. Udale! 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 Hey, Pæk, prøv at se. Ej, nu stopper han. Nu flygter jeg. Pæk! Nej, Tup, kom hen til mig. Find din egen busk. Har du søst taget en busk på, Basse? Nej. Men jeg fandt en busk. Jo, du har. Nej, vel, Pæk. Det er dig, ikke? Ja, jeg er bare sætter. Next team, du sidder i en busk. Nej. Ja! Det skulle da meningen, mand. Du har haft en lille kort nede. Nej, det var udlagt. Lad være. Hvem er det? Var det dig, Kasper? Nej, hvorfor? Er det dig, Tup? Hvad er det? Nej. Du var sådan jobber is. Ja. Mystery, stop with the hear music. Det er Niller. Nej, det er Kasper Kamen. Nej. Yes, man, Mysterious. Fucking leave it. Woo, leave it. Let's go. Så er det bare du versus squads. Top day. Hvad har du skidt? Nej. Men jeg er mit gæt. Det kan jeg ikke bruge til. For helvede, det kan jeg ikke bruge til en skid, Basse. Det kunne han kun bruge, hvis han var død, men det er han jo ikke. Åh, shotgun-skud. Shotgun-skud. Åh, det var måske ikke der. Ej, det var det ikke. Tobi, hvad har du for nogle våben? Scar, pump, digge... Hand cannon. Åh, jeg tror, det ligger lidt, der er Scar, der er... Er der? Må jeg så få din lille skar? Nej. Har du bare en sniper? Jeg har altså kun af os. Ja, jeg kan ikke gøre en skid, Basse. Hvad? Hvor mange skar har du? Hvad? Altså, kom nu. Det er bare 1000!
Har du 1000 skar? at du hopper på den. Top, hvor mange skar har du? Ja, jeg har en! One person. Jordbær. Job. Åh, du stresser mig lige. Fuck, min hjerne er virkelig. Det er helt sindssygt, så meget du kan finde ud af at stresse mig. Er det sindssygt? For det er jeg da glad for. Og okay, hvad? Hvem fuck er et mig, der skralder? Det er Basis. Nej, det er en... Jo, det er en Nellers. Ellers lorte mig. Ellers lorte mig. Han siger, du har en lorte mikrofon på. Har han også. Var det ikke det, du sagde? Jo, jeg sagde, at det er fair nok. At han har en lorte mikrofon. Hvis han ikke må bruge penge på Fortnite, hvad fanden skal han så bruge penge på? Ja. Ellers lorte mig. Skal jeg bare stå her og bare hakke dem? Eller krakke dem? Ja. Altså, det gør du sgu bare. Skal vi tage dobbet? Ja, hvad kan du finde det? Ja. Okay, Basse, hvis du får noget, jeg dipser shield. Jeg dipser alting. Ej, Basse, det skider jeg ikke. Jeg mener det helt seriøst, Basse. Hvis du bare sådan, du bare tager det hele. Så er det helt bare nederen at spille med. Det gør jeg ikke, bare roligt. Og fordi jeg vil gerne have noget shield. Ej, det får nu du tager bare shield. Jeg har, men jeg så vil jeg shield. Altså have våbnet, okay? Nej, nej, nej. Hvis det bliver en bowl, så skal jeg have den aftale. Skår! Skår! Der er shield også, Tup. Der er shield, ja. Jamen, tag det bare, tag det bare, tag det bare, Pæs. Jeg tager alting, undtagen der er intet. Hvilken farve var skarn? Jeg tager huset. Jamen. Ja, det var guld. Kan jeg få den? Nej. Du sagde, du selv havde. Du sagde, du selv havde en skarn. Jeg har sådan en lille en. Ja, det er fedt. Hvorfor er det til et top? Åbenbart. Du har ikke nogen shield. Nej, det har jeg nemlig ikke. Præcis, det har jeg bare tænkt mig lidt. Top, du har jo 100! Ja, jeg har sagt det der tre gange nu, du bare selv kunne tage den. Bare tage den og sige fuck dig, men. Hallo Basse, jeg har sagt til dig tre gange, at du bare kunne tage det. Der er slet ikke lootet en tomato. Nej, det... Må jeg godt tænde... Kommer der nogen, Basse, eller hvad? Nej. Kan jeg få fuld, så? Jeg tager sgu bare minigunnen for sjov, P. Lol. Folk synes egentlig... Basse lægger big shield her. Jeg har 100. Men jeg kan sagtens holde på noget. Jeg har heller ikke pillet den, P. Altså, der kommer nogen, Basse. Gør det. Tobi, når man prøver at sælge sin account. Ja, prøver okay. Der kommer 3. Der kommer 4, Basse. Gør det. Killerboy, jeg kommer hen til dig. En af dem har mistet et eller andet skjold. Hvordan dukker man altså? Åh, fucking de der. På kontrol. Hvad gør jeg, Tobi? Nej, panser. Panser, men jeg har ikke flere materialer. Jo, der har jeg. Mange gange skal du tage. Nej. Rejs dig, panser. Hvad er to panser?
Du er stadigvæk. Hej, sagde jeg. Har lyst til at lave en tændighed nu. Det var det bare, det var ligesom i isen. Nej! Kom igen. Rip, Tobi. Tobi, når folk, de prøver, eller prøver at sælge deres account, og folk de skriver PB, hvad betyder det så? Privat besked. Nå, okay. Hvorfor? Det er bare, jeg er medlem af den der Fortnite Danmark. Facebook. Jamen, har du Messenger? Nej. Hvad? Det er ikke fordi, jeg prøver at købe en eller sælge en. Men det er bare fordi, at jeg ved ikke, hvad det betyder. Nå, du skal have Messenger før, du kan gøre det. Det har jeg også, men stadigvæk. Og MobilePay, du skal have alt muligt fucking shit. Så hvis det er fake, så har man bare lige mistet fucking mange penge. Ja, fuck. Ja, jeg har mistet min account, det er ikke engang. Har du? Har du det? Ja. Det vidste jeg ikke, du havde. Det her er min nummer 2 account, jeg har brugt penge på. Hedde den også Killerboy? Ja, det var bare med lille kode. Det var den første account, jeg havde den to ikke så lang tid. Hvor lander vi, boys? Vi selv. Tænker jeg bare. Og jeg vil gerne have trap kill, faktisk. Ja, men nu skal du også lige være i live først, jo. Hold nu kæft. Ej, det er godt nok også irriterende. Hvorfor havde min pump ikke flere skud der? Der stod på et tydeligt bombskærm. 535 skud. Og så har jeg et skud tilbage. Et skud tilbage i bøssen. Ja. Bøssen. Han fisser! Nå, jo, det er jeg ikke fundet endnu, men det var fordi, vi begyndte at spille sammen med folk tilbage. Spasset? Kaldte du ham helt til, at du er spasset? Jeg er hjemme med mig selv. Det er Basse, der er over ved mig. Nej, fuck, nu er jeg din ettuner, eller hvad fanden du hedder. Nej, ring jeg dem. Det er os. Det er autisten også. SKUDDIKKER! Hvorfor skader de ikke en skid, mand? Hvad? Ej, du er en fede neo. Nej, okay, nu dør jeg begge to skud. Ja, jeg har ikke noget, der ikke har stået mig. Det er bare lige, seriøst. Det gider jeg sgu da ikke. Okay, Kosser, Pøller, hvis du vinder nu, jeg går direkte hjem på en stream og donerer 200 kroner. Ja, jeg har ikke doneret en system endnu. Jamen, hvis jeg sender op mor og mobilpage til min far, eller hvad? Det er nok nemmere. Hvis du vinder, så får du 200 kroner. Det er sgu da for, at jeg har det fucking doghouse. Fuck, hvor er det dumt. Ja, Får også 200 kroner af mig, hvis det er. Jamen, hold lige kæft. Nej, pis, mand! Der mister du lige 200 kroner. Det blev du inden igen, det der, Peter. Peter, du mistede lige 400 kroner der. Og hvad så? Ja, jeg skulle lige ikke vundet. Jeg ikke var... Kan du holde op med at være sådan fucking retard? Ja, jeg havde ikke vundet alligevel. Kan du holde op med at være sådan fucking retard? Det synes jeg, det er tænende. Lige nu overvejer jeg bare sygt meget at købe mig højere op i Kasper Nord. Jeg overvejer bare at kigge Kasper Nord, fordi den er så irriterende. Du sidder med det. Jeg overvejer bare lige, fordi at Niller han ikke trykker ready. Nå jo. Jeg kommer op i tøjer 80, og hvad er lille Kasper Nord i? Han er desværre tas. 76? Ej, og har han flere... Må jeg købe lige 1000 V-Box? Tak. Ej, måtte du gerne det? Ja. Haha, det kunne han ikke nå. Mor. Jeg tror på det. Jeg må gerne købe 10.000, hvis det er det, jeg har lyst til. Bare jeg sælger penge, og jeg har lyst til.
Det er så langt, at man ser nogle flosser ind i. Ja. Hvordan er vi, boys? Til et tavs. Ja. Ej, jeg ved det. Hvad går det? Der er sådan ja. Jeg lander der. Det der var jeg sådan en jeg bag. Lander lige der. Lige huset lige op for det. Jeg lander ned i den lille butik. Ja, jeg lander op i klokketårnet. Op i gokketårnet? Jeg lander i huset lige under klokketårnet. Gokketårnet. Ja. Men hvis nogen af jer kommer ind i den der... Når jeg lander ned i den der butik ved siden, du tror, du skal lande ned i. Det skal du faktisk ikke, for det er den, jeg lander ned i. Nej, det er lige ved siden af klokket... Lige ved siden af gokketårnet, det der hus der nu. Bare så gå lige væk fra det der. Ej, prøv lige... Ja, nu lukker jeg så det der. Det er bare så, det begynder at se streamen igen. Jeg hører dobbelt stream... Jeg hører dobbelt stemmer om mig selv, og jeg får ondt i hovedet af det. Det var Tobi. Nej, Basse, der lige hurtigt satte min stream i gang på hans mobil. For helvede, Basse, må jeg lade mig lige snakke med ham. Du må tæske mig. Tæsk din helvede. Du kan lige tæske ham bagefter, fordi det er nu der spiller bagefter. Bagefter så er det ham. Og skardring. Oh, nice boy. Og pump. Og skardring. Nej. Og lækker pytter. Fuck den her børn. Hvem bukker, mand? Nej. Jetpack. Jetpack, dreng. Ej, what? Den har jeg haft. Jetpack! Lol! Luksus! Luksus, rydderen kommer her! Jeg har fucking lort at løbe. Tobi, er det dig, der har fucking jetpack? Åh, fucking nice, Tobi! Basse, Tobi har jetpack! Ja! Prøv at se hende! Fucking er nice! Jeg har haft den en gang før. Nej, tre gange. Undskyld. Nej, det er så nede der. Peter, jeg flyver op på toppen af klokketårnet. Af klokketårnet? Og på klokketårnet. Så vil du bare så ved, den kan ikke blive ved i evigheder. Oh, nej, det har jeg opdannet. Så der er fuel. Seriøst? Fuck noget pik. Vi skal lige passe på fjender, guys. Ja, for helvede, jeg kommer. Hvem er det, der skyder? Sådan der! Der er nogen derovre, der er nogen på den gang væk fra, der skyder. Eller nej, jeg ikke skyder, men jeg er med at bygge. Op på en bygning, boys! Hvor? Derovre! Jeg har sniper! Hvor? Jeg har sniper! Fortæl mig! De er oppe på den der bygning. Der! Jeg ser dem. Hvis de ligger sådan noget så stille, så kunne det være rart. Jeg ramte en af dem. En rørte. En headshot. Eller lad mig lige kigge her. Med min sniper. Med min sniper. En der snokkede, han har sådan 10 op i tilbage. Ah, drengen, kom ned! Kom herop! Ja, jeg har ikke noget, jeg har ikke nogen materiale, Christian. Nu bliver det så bliver dig. Jeg har ikke. Ej, helt aldrig. Kom nu. Det er alt, hvad jeg har. Ja, jeg har ikke nogen materialer. Drengen, så smager klokketårn. Smager klokketårn. Nej, kan så. Godt. Skal der. Bare helt. Sådan der. Ikke troll den her gang, Kasper. For nu står vi faktisk i skovet. Og hvor er Peter her? PISH! Peter han dør. Kommer, vi har ikke værn. Jamen prøv lige at være Kasper. Jeg bliver altså nødt til at flyve væk, Kasper. Ja. De er nede på trappen, boys. Jeg ser en. Ah, fuck! Nej! Nej! Skal du spille Nintendo Switch? Ja. Okay, skal du komme ind og få den i gang? Så spiller jeg lige igen. Hej, dreng. Jeg hører dig klager. Klager hvad? Drenge. Drenge. Det når man før. Ja. Jeg hører dig. Når man falder ned, så dør man bare. Ja. Jeg hører dig klager. Ja, der er ikke to sekunder. Hvorfor der klager, Kasper, nu? Is online okay? Skal vi invitere... Op! Jeg kommer til at invitere Kasper. Mm-hmm.
drenge er jo ægte. Drenge er jo ægte. Wiggle. Wiggle. Okay, chill igen. Fuck, det var sygt det der. Jeg lander klokketårn. Så lander jeg huset lige under klokketårn. Så lander jeg i dit lille hus. Hello, Jeppe. We land in Tillid Towers. We are from Denmark, so we speak in Danish. I hope that is alright. Oh, white. Flot. Der er et tøjmærke, der hedder Off-White, hvis det er du mener. Hold nu kæft. Har han der indlanderen muted mig, eller hvad? Jeg ved sgu da ikke, han har sikkert bare... Han kan ikke snakke. Han har ikke noget mic. Are you for... En! Ikke noget mic. For hvis du har noget mic, så har du også en mic, men den er bare ikke særlig noget. Så har du altså også en mikrofon. Seriøst, går jeg stå her oppe i tårnen? Jeg står her ved træet. Seriøst, jeg dør. Jeg faldt ned. Jeg landte op i et fucking træ. Prøv at høre, jeg landte op i et træ. Hvorfor tog vi overhovedet? Det er fucking pis, mand. Nu skal Basse bare skifte med kasse. Nej, med niller. Eller hvad? Jeg er ikke død nu. Åh, oh, så døde jeg. Jeg er død. Nu gør jeg noget, jeg kommer til at fortryde. Jeg kommer til at fortryde det så fucking hårdt. Jeg tager det her på. Jeg tror lidt, du har købt sygt mange tires. Det her, det her, jeg kommer til at fortryde, jeg tager hende her på, fordi hun giver uheld. Drenge? Jeg har nok det mest rare skin af os. Ja. Er I gode til Fortnite, hva'? Nå, jeg brænder dig. Hvad? Ikke noget. Hvorfor? Nå, Tobi, nu er jeg i 47. Nå, men jeg er 77. Det er dårligt. Jeg har været lang tid nu. Nej. Helmen, jeg har spurgt dig om venner for helvede. Enten så tror jeg Wordy, eller så spiller jeg den. Jeg slutter gerne med Basse, jeg tror lige. Så kommer jeg også nemt, du skal. Jeg bliver nødt til at gå ind og se Nillers noobstream. Du er en noob. Nej, altså jeg mener det der med, at... Ej, hallo, man. Dårlig, men... Hallo? Altså, hvorfor du ikke har din... Nilla, hvorfor du ikke har din i folkpøsen? I hvad pøsen? I folkscreen, det har jeg sagt 3 gange. Nå, det er fordi, at ellers så fucker den op med knapperne og sådan noget. Fucker den op med knapperne? Ja, du er de der knapper, der er inde i spillet. De der ting, man skal trykke på inde i spillet. Så fucker den op med det, der fik jeg fuld skærm. Hvor lander vi den her gang? Dusty Divid. Nej, jeg gider ikke det, bud. Nej, det bliver oversømt. Hvad så? Fatal. Ej, det er en ufsted. Så vil jeg i hvert fald tage hus. Hvor fanden springer jeg så tidligt? Jamen, jeg tror, du var blå. Nå, vi tager ned i Dusty. Hvad om? I forbandede kælling.
Jeg tror sgu, du var blå. Nej. Det er kanon. Jeg er blå. Ligesom en blå nida. Jeg har haft mega gaze til at have min yndlingsfarve. Gå væk. Peter, kom så tryk på den. Jeg er blå. Ligesom en blå nida. Den er lige så blå som min nida. Nej. Det vil jeg også sige. Ja, det var irriterende, det er ikke ordentligt. Spil ordentligt for helvede. Så finder Kasper Kagemann lige en bowl. Ah! Ja! Pis. Har du den chok-chok, din... Jeg er ikke gang til en grønt. Det er derfor, jeg ikke har lavet lande fucking her. Ja, fatter det nu. Det var ikke engang mig. Det er ikke engang min skyld. Jeg tror du var fucking blå. Og hvis du ikke får ham, der er du fucking flægt. Nej, jeg ved ikke, hvor han er. Nej, han er lige sig selv. Nej, det gør han ikke. Hvordan? Come on, dude. Han har shotgun på lige nu. De fucking to, der står med de der... Fuck, du blev voldtaget. Fuck, du blev voldtaget. Kom, seriøst. Tobi, du kunne seriøst ikke have gjort noget. Du kunne ikke have gjort det bedre. Jeg sætter en løb på nofill, boys. Nej, du kunne ikke selv have gjort det bedre. I en billig smule. Nu skal jeg skære dem lidt, men altså... Skulle du ikke sidde og spille FIFA? Ja. Har jeg det her? Ja. Jeg glemmer at sætte nogen film på endnu. Nå, Kasper Kamen, hvor mange V-Bucks har du så? 300.000. 300.000? Det, Kasper, du får sgu aldrig. Kommer an på, om jeg vinder 3 milliarder i lotto i morgen. Ja, tro på det. Jeg har 2.350. Og så købte jeg ham her i dag, så jeg havde 4.350 i dag. Dan. På en måde har jeg egentlig lidt fortrudt, jeg har købt ham, men jeg købte ham kun på backpack. Der er min chukosita. Ah. Hej Nilla, nu kigger jeg på dig. Du kan lande mig nu. Pleasant Park Hills. Penis Park. Det er de her to hus, hvis du... En af de to hus, der er der. Jamen, du kan sige dig. Kan du sige dig? Der snakker mig, hvor så cringe, jo. De er sådan, jeg er født. Jamen, du kan sige dig. Ui, jamen, du kan... Ui! Altså, har I egentlig nogensinde fundet ud af, hvorfor det, han siger ui? Tobi, jeg lader den der bygning her. Tobi, forgang, det er mit. Men Kasper, nu er jeg sgu da ikke noget andre sted hen. Jeg sagde det også til Tobi. Eller. Hvordan fuck laver jeg det? Kasper, hvad har du taget mit hus? Nej, det er en eller anden. Nick, der har gjort det. Hvor er der sådan hele lille nede i mit hus, der skal fælles? Kasper, du har over i tasken, jeg har under i tasken. Niller, du har lige lootet hele... Okay, ej, der er en anden! Der er en anden, Niller! For helvede! Har du en shotgun? Nej, jeg har ikke noget en shotgun. Her er der en, Niller. Oh fuck, der er flere! Jeg tror, det var dig, Tobi, mand. Tobi, vi har fucking brug for hjælp. Tak for det, Tobi. Nu kommer du sgu. Og der er en herinde med en hakke. Fuck! Tror jeg nok. Fuck, det var helvede. Revive mig, please. Jeg har brug for noget. Jamen, den der shotgun, der er med at få den.
Nej. Må jeg godt lige gå ind i mit hud igen, eller hvad? Nælder, gå lige væk. Det er min. Nælder, jeg skal have noget skyld. Du får den også. Revive mig bare først. Jeg vil gætte sådan. Godt lige så meget, der var en i mit hus. Det er bare hvis der er en af jer, der har noget healing, så siger jeg heldig. Der er noget bandage her. Er der nogle bandage, Tobi? Ja, der er 5. Hvor? To af dem er til Peter, to af dem. Jeg er mest low. Drenge, kom nu! Jeg har kraftigt med rampen. Jeg har den i shop. Altså, jeg har 16. Altså, jeg ved, han er nok den eneste, der får mig til at være fejl. Han er også mega meget. What the fuck? Jeg kommer og voldtager. Ja, det gør jeg. Det må du heller gøre hurtigt, for ham er han dør sgu. Nu dør du kraftedeme. Ha! Fucking gay. Nej, bitch. Lad os nu komme lige med mig, please, kom med mig her. Ej, Kasper. Kasper, nu kom nu, din langsomme skid. Ej, undskyld. Nej, jeg tror. Fuck, jeg troede, det var dig. Du jeg for... mener det. Den der blå børste, den er min. Og de der skud, jeg troede, det var dig. Den blå børste, de der skud til shotgunen er min, ikke? Du får halvdelen af dem. Mange er der? Hvad er der? Hvorfor tager du dem? Prøv at høre her, der er 10, du får 5. Du sagde lige, der var 12. Kasper Nord, du gik også og lute sygt meget derude. Så han kan mindst have 10 shotgun skud. Ja, jeg skal lige have 5 mere. Få 7 mere. Det er alligevel også mit kill for helvede. Og så går du bare og tager alle det loot, man fucking selv har lige skaffet, ikke? Og må jeg aldrig få nogle medium bullets, tak. Jeg har sgu da heller ikke nogen, vel? Nå, okay. Nå, men hvor var de der bandages, Tobi? Ind i huset. Halvdelen er til mig, halvdelen er til dig. Hey, nænderne, løb ind. Nænderne, lige nænderne trappen. Ja, jeg har dem her. Bare tag 3, Peter, bare tag 3. Jeg er mest low. Så giver ham 2. And who fucking cares? Tobi, seriøst. Hvad er der? Jamen, når de skulle lade Lars dig, de fleste de er bange for du skulle være i højst tier, altså. Og har det der skin der, så bliver folk sgu da bange for dig. Nej. Jo, de gør sgu da sådan nogle noobs, der gør. Sådan noget, lige ser der, gør sådan. Ah! Han er gay! Oh, han er tager, I don't know, men han er i hvert fald højere end tegner mig. Oh my god. Og nu dør jeg sgu. Det er måske bare fordi, han har købt sig op. Jeg tænker, at alle kan. Ellers skal vi kaste et porter for det. Nej. Det er bare det. Kasper, alle mine venner, de siger, at den vil købe os op, de er noobs. Jeg ved ikke, hvorfor det var sådan en mærkelig ting, jeg har fået at sige. Men så er du også nu, fordi du har købt det op. Nej, jeg har ikke. Et sejr. Du har købt dig et sejr op. Nej, nej. Sagde du ellers lige som mig? Ja, jeg har ikke købt mig et, fordi jeg har fået V-Bucks. Fik V-Bucks med dig. Okay, vi skal have noget metal nok. Hvor meget koster et tier? Jeg var ikke engang klar over dig. 150. Nå, 150? Jeg er ikke klar over. Der er flere folk. Ninja han køber også tiers. Nej, Ninja har ikke købt det. Jo, jeg så en streamer, der han købte sine tiers. Nå ja, han købte 25 tiers. Ja, nemlig. Det er faktisk rigtigt. Ja, det var pakken med 25 ekstra tiers. Men så købte han jo stadig tiers. Der er en over en lille gasshop her, Christian Nord. Han købte bare en større pakke. Nej, jeg ser ham. Lad være med at skyde. Okay. Lad være med at skyde. De er fucking low begge to. Det ved du ikke, om de er. Ja, du skal da ikke. Nej, jeg siger bier. Han bliver fucking one combo. What the fuck? Jeg vil have stået long range. Altså, vi er i gang med matchen af 50 ved 50. Nej, det er vi ikke. Okay. Nå, Tobi, skal vi ikke tage det der skin på? Jo, prøv lige at tage det her skin på. Så tager jeg også lige på. Nej, skal vi ikke alle sammen være non-skins? Jo. Nej, jeg kunne. I næste runde er vi alle sammen nonskins.
Jeg tror, jeg er level 45 eller sådan noget. Du må også gå og købe en tier, hvis du kun er level 45 og har så høj en tier. Ja, jeg er level 57. Ja, og. Dans. I næste runde er vi alle sammen non-skins. Det skal vi altså lige prøve. Ja, men jeg skal have backpack på. Backpack. Ja, vi tager backpack på. Vi tager en eller anden vild backpack på. Jeg har kun en slags backpack. Jeg har faktisk to, men ja, jeg har... det er den nu. Backpack. Nej, det er den der, man får. Det er den der, man får i tier 10. Hallo Peter, har du ikke, hvad hedder den nu? Har du ikke Twitch Prime? Nej, for det må jeg ikke få fra min far. Og jeg ved, om man bare kan få det gratis i nu, og så får man skinsene. Men... nej, det må du sådan set ikke! Kig min fucking fede! Jeg tager det her lyseblå hus der fremad. Nej, Nelle! Jo, det gør jeg sgu. Jamen, så tager det blå. Nej, jeg tager det... jeg tager det røde, Sammen med en anden eagle faggot. Jeg tager det grå. Broke. Vi ses, dude. What? Jeg rammer ham kraftedeme to gange i hovedet med en fucking pumpe, så dør han ikke. Ja, jeg har jetpack. Ja, nu dør du. Ha. For han sagde, du har en jetpack, så vil han gerne rammer. Tobias, jeg er stadigvæk i live. Ja, men prøv lige at vente lidt i os. Der er jo en af mig, jeg ser. Jeg kan fucking ikke finde dig. Ikke meget nemmere. Jeg skal bare blive en dør. Han kigger ikke. Tobi bagfra. Det er ham. Det er lige bare mig der. Okay. Ja, men... Jamen, I to... At han ikke kunne finde mig. At, Tobi, vi skal lige skifte skin. Tobi, non-skin. Nice. Default games. Skal vi ikke alle sammen have den samme backpack på? Non-skin team! Skal vi ikke have den samme backpack på, boys? Så kan vi bare på i tier. Nej, den har jeg ikke, Har du ikke fået den nu? Nej. Man får den i tier 10, Tobias, sådan har du sgu. Nej, jeg har den ikke. Jeg solgte den. En af mine venner, han ikke kan. Man kan ikke sælge den. Man kan altså ikke sælge den, Kasper Nord. Tobi, du skulle ikke have sagt det! Jeg er sgu ikke idiot for helvede. Non-skin, dance in hype! Ja, du er bare en noobskin allerede. Det var du allerede i forvejen. Ser bare. Ja, jeg synes ikke om det der skin der, som sådan nok er baseret på Wonder Woman. Jeg har ikke så godt lide det. Jeg synes, det er fedt. Det der skin, som der, du brugte lige før. Det er Wonder Woman. Altså hende der er den røde, eller hvad? Ja, for helvede din klunk. Nej, ikke Pleasant. Pleasant? Nej. I wish you were. I gotta send you the numbers. I know you're free. Sådan, Basse! Let's go! Vandt han en kamp mod Chelsea, eller fandt så? Nej, jeg sagde lige med en skole, eller sådan noget. Jamen, du har også den der gamle PS3, har du ikke? Nej, han spiller sgu på en ny Switch, for helvede. Jeg lander det her blåhus lige herovre. Jeg lander moderne. Så jeg lander lige over ved dig her, fordi der er ikke andre der lander derovre. Jeg er helt lige at lande med folk. Jamen, ikke gør han, Peter. Jeg kommer ind til, at du får kisten. Jeg er dobbelt tag. Åh, ja, en af jer. Jeg skal bare brænde på. En af jer må gerne få en tag. Det bliver Peter. Så får Peter en tag. Jeg kan allerede have en grøn en, så... Jeg er allerede medic! Jeg har ikke noget våben, Tobi. Jeg har kun fucking revolver, så har jeg ikke andet. Tobi, eller Nilla, kom over til... Peter, kom over til mig. Jeg har... Peter, kom herop! Ja. Hvorfor? Jeg er god med sådan en der. Jeg er god med sådan en der. Det ved jeg ikke. Bare prøv. Men har du fået den der? Ja! Nice boy! Jeg er god med sådan en. Jamen, du havde lige... Jeg har lige sagt til dig, Peter, kom herop, jeg har en gave til dig.
Hvad siger du? Er den blandt mig? Der er en, der placerer traps over et andet hus der. Ja, det har jeg opdaget. Det er derfor, vi skal have nogle pushen. Hvad hvis vi kommer ind i trappen? Det går også at test. Jeg har en chok. Vi holder os udenfor. Jeg har en chok. Så hvis en af os, der bliver rigtig, rigtig low. Så den, der er allermest low, han får den. Hvad for et hus er det, der bliver placeret traps? Er det derovre, Tobi? Ja, okay. Nice. Hello? Nej, ikke rigtig. Nej! Nej, Kasper! Helt ærligt, Kasper. Nej, giv mig den. Kasper! Ja, nu er det Kasper nu igen. Han kommer altid og tager en anden en persons loot. Hvis du tager den, er fuck det. Slap nu af! Det er bare en typisk Kasper, du. Jamen, det var min... Prøv lige at gå nær, Kasper. Prøv lige at gå nær. Hvad der er det kastet? Jeg tør ikke. Jeg har brug for en tag eller sådan noget. Jeg tager det også, og jeg lige har skudt på. Der er en tag lige der, jeg har lige fået. Vil du gerne have en tag eller hvad? Vil du gerne have en tag? For helvede. Jeg tog den lige foran dig igen. Jamen, jeg dropper lige en tag herovre. Bare fordi jeg ikke har lyst til at bruge tag. Nej, helt ærst, drenge! Okay, nej, Kasper, nøj, det er Tobis, det er Tobis, Kasper, nu. Du er fucking gay. Kan du fucking tage den? Kan du det der var det Tobias, altså, din fucking gay. Tog han den? Ja, han tog den. Jeg kommer bare... Hver eneste fucking gang, han kommer over og tager et hus. Slap nu af! I går! Du stjæler faktisk nu! Jeg på det. Jeg siger til dig tre gange. Jeg tager det her hus, jeg tager okay, det vil du gerne have en lightning machine? Vil du gerne have en lightning machine? Ja, det vil jeg faktisk gerne. Men så kom. Sådan jeg kan smide den ud i helvede. Ja, nu skal du lige sætte reload den også. Ja. Det er så rigtigt. Jeg tager doghouse så. Jeg kan kraftedeme ikke gøre... Jeg har brug for en pump, Peter, hvis nu jeg har to. Peter, du må gerne dele med mig. Peter, kom herover. Okay. Jeg deler med dig. Kasper Nord, du tager ikke en skid. Du går væk, Kasper Nord, ja. Jeg ved ikke, hvorfor I har personlig hadmål, men det har jeg jo bare... Har du ikke en pump, den? Ja, nice. Det er fordi du ser der lut. Det er også der med Malte. Han åbnede en lama. Du kommer bare og tager det hele. Med at tage kisten ovenpå, Tobi. Jeg tager den her også. Du må gerne, Peter. Ja, jeg har ikke åbnet nogen kiste endnu. Åh, skam! Der var ikke nogen kiste heroppe i, fuck! Det var den, der jeg hørte om! Det var muligvis der, hvor jeg hørte dig heroppe. Ej, heller ikke kiste. Jamen, det var hans problem, han blev opdaget, så dør han bare. Ja, men vi blev også opdaget, Peter. Ej! Og sløb! Peter, kom herop, der længere sløb herop til dig. Åh, nice. Eller. Okay, nu må jeg Peter gode venner. Åh, hvad fuck? Nå, må jeg ikke tage dem, eller hvad? Nej, jeg kan dem må jeg gerne tage. Jeg har alligevel to medkits på mig. Der er nogle flere der, du godt kan få fem. Der er nogen, drenge. Ja. Må jeg gerne finish det med min trap? Jeg vil have en kiste. Værsgo, P. Jeg åbner den bare for dig. Jeg kan godt holde tag. Jeg holder chok. Ja, fuck. Du var sygt pæk, det der var. Du fik en famous. Altså, var det den her ende, du åbnede for mig, Kasper Nord? Hvad fanden? Der sagde du lige, du ville åbne en kiste for mig. Jamen, der var bare en AR. Der lå bare en AR deroppe. Men sagde jeg ikke det der? Nej, jeg smed en skart op til ham. Den er der ikke op med. Den tog Kasper Nord. Kasper. Hvorfor må jeg? Jeg må bare overhovedet for noget loot, jeg kan bare lige så godt lide. Nej, men jeg droppede det til Peter. Ja, nu har du droppet alt til Peter, jeg har ikke fået en fucking skid. Jamen, kan du ikke bare droppe den der skar til Peter? Ved du hvad, jeg lige... Jeg kan jo lige så godt bare lide. Jamen, kan du ikke bare give den skar til Peter, som det var rigtigt, jeg skulle have givet dig? Hvad? Du var det i en anden dag. Ja, jeg kan sådan noget, fuck du stjæler altså. Han vil have givet den til mig, og så kommer du bare og tager den. Jeg har ikke fået en fucking skid loot, jeg har ingenting. Du det, har... Jeg har, det er bare en fucking tag, ikke går. Jeg har ikke en fucking skid. Jeg tror, hvis der var en trap herinde, bare lige boys. Nej, men det var sgu da det hus, vi var inde i. Eller jeg var inde i.
så du spilder bare lidt træ på det der. Det er lidt ligeglad med. Du får bare at skulle tage op af. Nej. Det er så sjovt nu. Det var planen, at han skulle dø. Det der er kraftigt med grof. Det var planen, at han skulle dø. Midten. Hvor er vi hen er nu, boys? Hen mod midten. Ja. Hen mod ingenting. Ja, men prøv at høre her. Der er sådan en lille en derhenne. En gasstation. Lille... Ja, fuck det. Nej, der er en lille, der er et lille ikon, som mig og Tobi, vi skal samle. Og dem skal vi samle tre af. Nå, dem har jeg sgu da set. Ja. Hvorfor kan du ud af den der, Tobi? Der røg Tobi. Uden for Mads. Hvad skete der for lige for Tobi? Han døde bare lige pludselig. Enten så livede han, eller så er det crashed han spil. Jeg tror ikke sgu han crashed. Hvor er det der lille ikon? Kasper Nova? Hvad? Det er en duo i, fuck nu hedder en squat. Ja, en duo i en squat. Hvor er det der lille ikon? Han, ja, det var hans internet, der røg. Har han lige skrevet det? Ja, der skrev han lige på streamen. Jeg snart inviterer dig igen bagefter, hvis du så inde på spillet. Jamen, vi skal herop, herop er cirklen, cirklen midt. Åh, for helvede. Nå, men skal du have den der skar? Nej, nu har jeg en famas, så fuck det, du kommer på holden. Ja, fordi jeg har ikke en skid ud. Det eneste jeg har, det er en fucking tag. En grå tag og sådan en lille skar. Det kan jeg også godt overleve, hvis du spørger mig. Altså. Jeg er egentlig overrasket, at vi bare får rundt i den her by, og mens der, der bare var så mange af, hvor du nakket gør. Og nu er fucking 19 tilbage. Eller 17, hvis man nu skal være helt rigtig. Har du taget Tobis hunting rifle? Nej, den tog jeg ikke. Den ligger stadig derovre. Jeg har den her. Hvor er den henne? Den er herovre. Det var hvor han døde. Jeg kan godt lige vise mig hvor den er. Men jeg ved ikke hvor han døde sgu. Jeg var skadet fordi jeg blev halv sur. Du blev jo sur, Kasper. Ja, fordi jeg ikke måtte få en fucking skid. Kan du nå herovre? Hvad er herovre? Nå herovre! Nå, det er din LMG. Ja, og der er 0 skud til. Fordi jeg bare brugte den bare for irritere. Så han ligger lige her. Må jeg gerne få nogle skud til den? Der er kun ét enkelt skud. Ja, ja. Du er lige for 30. Tak. Tak. Endelig en, der faktisk gider at team. Det er fordi jeg allerede har så sygt mange. Eller så jeg gider... Der er kun 26. Du sagde, jeg måtte få 30. Nå, var der ikke 30? Lille... Nå, lige meget. Din lille snyder. Din lille snyder. Din lille skyder. Hva? Din lille skyder. Lille skyer. Hvor det, kan du se det der lilla ikon? Lilla, jeg tror faktisk... Jeg tror altså kun, det er den der med ballen. Jeg ser det. Jeg vil gerne se, hvordan det sidder. Jeg har ikke set det. Vil du ikke se det? Jeg tror ikke folk, der ikke har ballepas, kan se det. Kan du ikke se det lige her? Kan du ikke se det? Det er lige her. Nej, jeg har ikke set noget. Jamen, du kan da lige tage den der chest her der. Nilla, vi skal væk herfra, det lille ikon er her. Folk lige, og det tiltrækker af folk. Farvel. Lad os komme væk. Tiltrækker folk, det der lille ikon. Skal vi ikke bare stå hernede et eller andet sted? Der er vist været nogen. Jeg tror faktisk ikke, der er nogen... Jo, døren er åben, den der, så der har været folk her. Vi skal lige passe på traps. Der er 100 pin trap her et eller andet sted. Ja, og så dør en af os nok af den. Nej, ja, fordi den skader kun... Det her, de har gjort sådan, den ikke skader en fucking skid længere. Jeg er klar over, hvor fucking meget de har gjort. Ikke for at lyde ondt, men de har gjort til Fortnite fucking noobendigt. Altså, du kan komme... Der ligger en grøn... Og så kan du have en chance. Han er to... Kasper, der ligger en grøn tactical... Vi har... Eller... Har du nogle rockets?
Ja, nu har jeg 6 af. Hov, det var min shotgun skud. Der. Kom. Men ikke for at være ond med noget, men de har gjort fuck dig, synes jeg nu vendt. Ja, jeg forstår heller ikke. Hvorfor kan I ikke bare gøre sådan, at den chop den skader helt? Ja. Skader måske 150 eller sådan noget. Ja, det er midten. Oh my god. Over midten. Det er vi står direkte. Vi står. Hvis ikke over i midten, Kasper må. Jo, fordi jeg vinder her det der lille ikon. Også fordi, så er det, fordi, chok, vi også folk. Det er altså en chok, ikke? En trap, den skader 125. Gør den? Ja, det skrev Tobias lige. jeg vil lave op til den her lama herop. Altså den store lama, ikke den rigtige lama. Nå, okay. For jeg har allerede også en kist. Jeg kan ikke se det lille ikon. Nogle steder. Der har nok allerede været en der eller sådan noget. Nej, fordi du kan se det lige meget hvad. Det kan være overalt. Træer. Er det her ikke inde i midten? Tobi, skriv lige om junkie det inde i midten. What the fuck? Nu har jeg fucking to shock jocks. Jeg strækker kun det ind først. Der er også. Jeg må lige vise ham mappet, så vil han vente. Må lige se. Nej, så skulle det lige herude. Det må være. Hov. Det må være lige herude et eller andet sted. Åh, jeg fandt det. Okay, vi skal bare lige vente til næste zone. Og så skal vi bare finde den næste ikon. Og så skal jeg, så er jeg klar. Så mangler jeg kun at finde, eller få et trap kill. Hvis jeg lige kan bare få den næste ikon også. Mm. Kan vi ikke bare stå her og campe i lavaen? Lidt. Lama? Det er sgu ikke lava, det er sgu lama. Ja, undskyld, at jeg ikke kan snakke dansk. Bliv en dansker for helvede! Ja. Ja. Eller vi stopper her og camper lidt. Eller hvor er du? Jeg er sgu da heroppe, din klunk. Jeg er ikke en klunk, din klunk. Jeg er heller ikke en klunk, din klunk. Okay, min klunk. Min onkel klunke. Vi kan lige camp lidt heroppe. Er det der bygger? Nej. Okay, vi bliver washed. Body. Ja, her. Okay, vi mangler ham her. What the? Tag ham. Nej! Nej, han er sindssygt low. Jeg skal lige op på toilet. Så kommer jeg. Så vi bare join nu. Du kan join. Tobi, du skal ikke sende vibe. Du skal bare join. Jeg kan ikke se chatten, så hvis du skriver det. Neller, du skal lige Neller. Neller. Thank you.
har bolig, men vi tager lige ud til Tobias. Pas på mor, ej. Nu kunne vi endelig finde ud af det, mand. Og man så helt... Jeg var faktisk skide din klok. Jamen, det var da helt sindssygt, mand. Fuck, det er så lang tid for dig, jeg skal ud og pisse nu. To sekunder. Hallo, drenge, er I med på, at vi klarer den der ikon-challenge? Jeg kan jo ikke klare den, fordi jeg har jo ikke bandet på, så... I'm back! Åh, hvor... Det er jo næsten ligesom det rigtige Aalborg. Hvad havde du regnet med? Det er bare fordi, at en gang så fik jeg et sniper kill i 50-50, og så tælte det ikke. Nåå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  Nej, det ved jeg ikke. Vi lader den pladsen igen. Ej, jeg gider til pladsen. Jeg gider til ikke lade den pladsen med. Jeg ikke pladsen, eller en tomato eller sådan noget. Eller en tilt. Så heller en tilt, ja. Tilt. Nej, I lader en tomato. Tilt! I lader en tilt! Nej, ikke tomato. En tomato er ikke nok ud i. Fisig! Nej, chill for helvede. Chill. Vi chillter. Ja, vi tager vores normalt i stedet. Jeg tager klokke. Jeg tager gokke. Ja, jeg sidder ikke og han tager på. Jeg tager gokke musikken. Jeg tager det store klokke så. Og så nu kan du bare tage det samme hus som før, vi gør det. Peter, ja. Lige pludselig, okay, alting i vores hus bare. Alt. Jeg er alt strømming på hele vores muskel. Okay, jeg tager ikke, jeg kan ikke nå derovre. Jeg tager bare herovre i de her hus. De her to hus lige sådan hinanden. Ja. Åh, oh, men fuck, det var uheldigt, det der med jer. Vi kunne måske have vundet, hvis jeg også var med. Altså, jeg sagde måske. LOL, jeg headshotte lige ind. Bare sådan 200 meter. Seriøst. Okay. Så ja, han kommer for at finish den lille fucking cunt. Skød han af luft? Ja. Nej, men jeg havde lige fået en eller anden gun derovre. Og så når jeg kommer ud, så står han bare fucking og bare skyder mig. Og jeg kan ikke gøre noget, fordi jeg kan hverken bygge. Og jeg har kun... Altså, jeg har en AR, og den kan jeg seriøst ikke ramme efter den. Efter week 4, seriøst. Jeg kan ikke ramme med den efter week 4. Kan du overhovedet ramme med nogle gange? Oh! Ja, det kan jeg godt. Hvad for når jeg skyder efter dig? Oh! Den var ikke god, Kasper. I hvert fald bedre end dig. Peter, vi laver Peter-afstemning. Peter, hvad synes du? Hvem er mig? Tobias var bedst. Peter var røghul. Jeg har aldrig nogen gange kommet til at slå mig. Helt til at smage den. Okay, den er det lidt flakke. Du får lille til at smage den. Peter, jeg tager kisten ind med træet. Jeg tager kisten hernede. Ja, det er bare. All jetpack, man. Fuck it. Ah, Peter. Peter, kom nu. Peter, kom nu. Peter, kom nu, din. Hvor er han? Han er op der. Han er lige deroppe. Godt at finish. Nej, what? Kisi! Jeg død. Ah. Mm.
Kappa, ready. Hvad? Det er bare lige inde på kamera, jeg sidder og streamer lige nu. Ja, ja. Har I vundet? Nej, ikke endnu. Har I været tæt på? Nej, det er jo mig, der var tæt på, fordi Tobias han døde bare den nederen. Mit internet, det crashede igen. Nej, det var sgu da fordi, hans internet, det røg, det er det helt gennemt. Okay, vi lander til. Jeg lander klokke. Jeg lander butikken, som jeg plejer at gøre. Jeg lander det sted, hvor jeg plejer at lande. Så skal vi også lige finde et sted til Kapper. Så må han lande LL. Hvis han vil. Så jeg lander dernede ved den der butik dernede. Jeg kan godt vel ikke tage nogen af vores. Jeg tror, han er livet. Han kom i hvert fald ikke ind med. Nej, det gjorde han i hvert fald ikke. Nå, ej. Så gider han sikkert ikke at spille med os. Nej. Han synes nok, vi er alt for dårlige. Fucking jævlig så. Ja, jeg tager så bare kæft i gang. Det er løsten her. Han synes nok, vi er alt for dårlige. Peter, han synes, jeg er for dårlig. Jeg er bedre. Ja! Kasper, hold kæft, I går. Jeg muter dig snart. Eller Nilla, siger du ikke, at jeg er lidt bedre end Kapper? Jeg vil ikke sige noget om, hvem der er bedst, for så bliver den ene bare sur på mig, så bliver den anden bare sur på mig. Derfor. Nej, men Peter, han kan jo køre dig. Altså. Jamen stadigvæk. Man bruger lige tænke på, Kappa han har 3 wins. Jeg har 59. Jamen jeg ved stadig, jeg vil tro på dig, Tobi, fordi at jeg har jo ikke set din wins nu, så jeg har ikke set noget, før jeg har fundet ud af, hvem der hovedet rundt. Jeg kan sende det over Snapchat. Han har 3. Jeg kan sende det over Snapchat. Men lige meget Tobi. Selvom du måske har mange wins, ikke? Hold lige kæft, Kasper Nora. De fleste er jo solo, så. Nej, jeg tror, jeg har 3 solo og 27 duo eller sådan noget. Ja, jeg tror, jeg sådan taler om solo. Så har jeg lige mange solo. Nej, Kappa han har 3 squad, hvor han er blevet carrier, synes jeg. Nå, han er ikke så her. Hvorfor bugger den her dør altid herovre, seriøst? Det er pisse brug her. Please, der faktisk er en chest hernede. Fuck noget pik, der er ikke en chest hernede. Ha! Rip dig, mand. Ja, nemlig. I det mindste har jeg da en pump, som jeg godt kan bruge til noget. Tobi, er du inde og fælde noget ind ved mit hus? Nej, slet ikke. Nej, slet ikke. Det er bare sådan, du er. Så er det min. Det er der. Der er en vej. Der er jo en her. Kom, giv mig søs den der shotgun. Den har jeg fundet ind i mit egen hus. Det kan jeg godt sige. Jeg tror på dig. Fordi jeg ikke sådan en fucking 7-årig. Det er du så. Jeg er bare pose. Prøv lige at kigge, hvem der er, Basse. Fordi... Fordi vi allerede trykker midt, og så kom. Det ved jeg ikke. Vi er midt ind i zonen. Tak, Tobi, du skubber mig lige over til den der midte af zonen. Ja, vi er, det var bare planen. Prøv lige at sige, at jeg lige kommer snart, ikke? Ja, for velkæm. Det er sgu da kapper, din klunk! What? Hej! Jeg hedder Lars. Jeg skal lige 100. Jeg tager bare HV'en ind. Jeg er 16 nu, ikke? Hvem fanden er kat, Katia? Men hejsa! 2... En... Nu! Nej! Åh, nej! Okay, 3... 2... 2... En... Nu! Ah, kom igen. Okay, du siger det, fordi du har vist, at det er hurtigt. Hvor er kapper egentlig henne? Nu! Okay, det er lidt for sent. 3, 2, 1, nu! Ja, det er kig! Ja! Jeg var altså ikke helt lige ved ringen, men altså. Hvad så, Kappa? Hvad laver du? Han blev bare ved. Hvorfor livede du? Han livede ikke, det var fordi... Han livede ikke.
Ja, det var fordi vi ikke kom ind, så troede jeg, at at det ville hjælpe, hvis jeg levede, så den gik unready. Men så kom I så bare ind. Jamen, altså, hvornår har dem, de døde sådan rimelig hurtigt tilt? Og så kommer jeg der også. Og så kommer jeg der og skulle redde dem, og så dør jeg også, på grund af, at jeg havde en lortig tank. Peter, hvem er stønd? Hvem er stønd i mikrofonen? Det gør jeg sgu da heller ikke. Jo, du gør. Nej, gør jeg ikke. Nej, hvem gør så? Man kan høre en eller anden, der gør. Jeg kunne altså ikke høre noget. Det kunne jeg. Det siger du bare for at irritere mig, Tobias. Jo, det gør du altid. Det gør jeg sgu da. Jeg kunne ikke høre noget. Jeg gider altså ikke lande... Kasper, kunne du heller ikke høre noget? Ja. Jeg kunne høre det lige så tidligt. Det kunne jeg ikke. Det kan være noget ved din høretelefon. Nej, fordi at Tobias min telefon, de er bedre end din. Ja. Og hvad så? Det er lige meget bedre end min. Jeg er bedre ud, jeg er bedre end ikke, Tobias. Jeg tror ikke, der burde være noget med min. Jeg ved det ikke. Jeg kunne i hvert fald bare ikke gøre noget. Jamen, I sad og snakkede alle sammen, da det skete, ikke også? Jamen, hvordan kunne du så høre det? Fordi I sad og snakkede, og så kunne jeg høre et eller andet. Ja. Ja, derfor hader Ninja 3'er. Nå, no, oh, heavy, Peter! Åh, oh, Talant, Tobi! Jamen! Kom, let's go for... Nej, lad mig skyde mig! Det kan du altså ikke bare sige, Peter. Det er i hvert fald, de har lyst til at skyde dig. Jeg kan godt sige det. Det kan bare, fordi de stopper. Peter, er der en nede der? Ja! Han har en fucking bolt action! Peter, bør fra din klub! Åh, oh, fuck, man. Jeg kan kræfte mig gammel sådan en lorte en. Hvad sagde de, Lofjæs? Skulle du have noget med en pik? Nej, det var bare så hvis Brunson så stadig havde været der, ikke? Så bare lige have gået ind i ham, mens han havde den på mig. Der er tre her, der. Jesper, kom. Jeg er på Nora, kom. Hvad? Ja. Ja. Skader for 26. Hvordan skader min pop i 26? Hold da kæft, der er fight uden for mig. Hej, drenge. Nej, han bitter ikke mig, han bitter ikke mig lang. I skal bare vide, jeg er vildt. Jeg er død, jeg er død. Prøv lige, drenge, prøv lige at kigge på mig. Okay. Jeg er vildt dårlig til Fortnite. Prøv at komme på ud. Har du ikke set dig? Ja, jeg dør. Hvad? Har du ikke set dig nu? Hvordan fanden i fucking selvede kan man være? Sådan, Kæber. Ja. I skal bare... Kæber, du skal bare vide, at jeg er vildt dårlig til Fortnite på computer. Så... Skal vi tage Golden, eller skal vi tage... Hvad skal vi tage? Bare squat. Hvad? Blom i østet stiger solen, og den skader ud på lys. Op og mark og bjergetokker, hvor land op i by. Død, Peter. Død, Kasper Nora. Død, Kæver. Du rammer mig ikke. Du kan ikke ramme mig. Til.
Det er stop. Yeah. Kan vi gå du vise ham? Han går over til ret. Ej, han går bedst. I think he's going pleasant. Drenge? Yes. Drenge. Det kan være, han går der. Jeg tror, han går her. Måske. Altså, det gør han. Ja, det var sådan... Hvorfor er hans mic, den ikke virker? Det ved jeg ikke. Hvorfor ikke? Hvad? Hallo, så... Jeg fik en dead here as a sword rifle. Spiller vi så lidt gold, for jeg lige får fat med. Nej, vi spiller ikke for salut. Er det så lidt gold? Nej, jeg vil sige. Hallo. Nej, det er ikke så lidt gold. Jeg spurgte de andre, om de vil solde gold, men de sagde... Hallo, kan du køre, så eller hvad? Hallo, drenge, kan jeg se, hvad jeg både var? Jeg kan godt høre. Ja, prøv at høre her. Nogle gange til, det sker bare på hende. Jeg tror, det er noget med hans computer, måske. Jeg kan aldrig nogen sige, at jeg bare... LOL! Dunke, dunke. Ah, klunk. Hvorfor fanden gjorde han det? Fuck, det er det så lang tid. Skal vi ikke bare leave? Jo. Nej. Jeg gør det ikke. Ej, jeg kan godt passe. Nej, han leavede faktisk. Nej. Ej. Hvor er han ude? Hvor er det her, Wayne? Hvor er der ikke et win? Ikke et win. Svært. Hvad fanden er det der for en grim backpack? Ja, jeg er stadigvæk. Ja, ja. Nej, jeg tog bare. Kasper Nord, han gik ud. Det ved jeg ikke. Hvorfor smadrer han guld? Go P! Go P! Er det sådan, når I skal du er imod? Go P! Go P! Lasse? Ja? Hvad? Hvad er der? Jeg tænker altså, det er noget med Kappers høresefon, der er galt. Hvorfor? Fordi han kan ikke høre os. Jo. Rattata. Kapper? Kapper? Hvordan kan ikke høre dig? Har vi kommet til at mute ham? Nej. Nej, jeg ved ikke, hvordan man går på... Go Kapper! Go Kapper! Go, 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 go! Ej, du får nok ikke... Tobi, er du stadigvæk? Ja, det er jeg også. Ja, okay. Altså, der er noget galt med hans høretelefon lige nu. Kapper? Ja, der er noget galt med hans høretelefon. Ja. Ellers så... Ellers så ignorerer han os. Vi ved det ikke. Det er godt, skal han bare ignorere os. Ja. Du skulle have taget busken, Kapper. Du skulle have busket campet. Kapper.
At hvert fald bare larme ekstremt meget. Så skal vi prøve at larme ekstremt? Ja. Ballerin, ballerin, to ballerin, eller du. Lululu. Åh, Kapper! Er du sikker? Han flygter! Han flygter! Han skyder med kampen! Longshot! Han på vejde! Han kan få op ingen af dem! Han kan ikke finde noget at skyde! Ja, okay. Lululu! Kom! Og der er skoet igen! Kasper Noah! Kasper Noah! Hvorfor er det, jeg ikke kan høre jer inden game? Det ved jeg ikke. Jeg skulle ud til at fikse det, mand. Der er nok, at min høretelefon nok. Ja, ellers så er det mit spil, Tobias. Det er ikke mit høretelefoner. Jamen, det kan da være begge ting. Man ved ja, ikke. Der er noget galt med din computer. Den stinker og tis. Det gør den jo ikke. Nej, men hvorfor skal du så sige som min? Hvad har jeg sagt om din computer? Der er noget galt med dine høretelefoner. Det er da lige så meget mit spil. Det har du også sagt rigtig, rigtig mange gange til mig. Nej, jeg har aldrig sagt det. Nej, jeg har. Jo, det har du. Jo. Nej. For jeg snakker aldrig med dig. Så... Jamen, det gjorde du dengang, hvor jeg snakkede bare sådan... Hej. Det gjorde jeg. Jo. Ja. Hej, det gjorde du. Aldrig med dig. Jo, dengang, hvor du spillede hele tiden med Shudin. Der sagde det. Nej, jeg har aldrig spillet meget med Shudin, jo. Jo. Smut for ham. Smut. Hvad? Jeg siger ingenting for. Jeg trykker I Wedda? Weddy, dreng? Kasper Noah. Det gjorde jeg også med Wyrts. Han har en vanvittig. Kapper. Okay, mand. Ja, det har jeg godt. Så Manny? Ja. Okay. Jeg går. Ja. Yeah. Okay. Kasper, skal vi spille... Nå. Hvad? Jeg vil bare spille Kasper, hvis vi skal spille. Hvad skal vi spille? Skal vi spille... Åh, min fætter online. Skal vi spille Solid Gold? Ja. Måske jeg skal lige se med min fætter, når jeg er til at spille. Nej, det kan jeg godt lide. Synes, det er altid noobs, man kommer med. Nej, det kan lige så godt være nogle gode. Ja. Jeg har engang prøvet at være med en god. Så vandt. Det har jeg også prøvet at være flest. Hvordan jeg skriver lidt til min fætter? Ja, Maja, kan du ikke bare lige trykke ready imens? Nej, fordi hvis han gør, så prøv lige at det tager lige 2 sekunder. Jeg kan nå at lave mange hypes. Jeg kan nå at gøre sådan her. Ja, vi kan bare gå ind i Solid Gold. Vi finder en skrivning til mig. Jeg filet. Er det okay? Hvad så? Ja.
Jeg har haft jetpacken 3 gange i dag. Nå, jeg har haft en 7. Eller plus. Nice. Ja. Hvad? Men jeg hører Peter, han sidder og spiller FIFA, hva'? Ja. Så? Han synes op, at jeg er dårlig. Men pay mig at spørge noget. Ja, ja. Pay mig at spørge noget. Hvordan synes du selv, Randers har gjort det her? Tag os sammen om dig, jeg tager det store bøk. Hvad? Hvad? Altså, du er klar, eller hvad? Ja, jeg er klar. Godt, vi har retail. Bas, han trykker den grund omkring dig. Da-da-da, OB. Bas, han trykker den dig. Han der det, bare halen op, puster op i det. For Lübeck, han mangler det. Koste P. Koste Peter, han vinder lige. Peter, han scorer 24 mål. Han har faktisk scoret 2. Åh, flot. Fuck, hvor flot, P. Lad mig lige snakke med ham. Så kan han lige høre telefonen. Hej! Hej, er det med Baseline? Er det telefonen, vi har med Baseline? Er det jer? Er det jer, der inde i den her? Åh, fucking no. Bold. Fuck. Jeg er jumppad. Jeg fik lidt en dirty bold. Det har jeg også. Jækkert. Jeg har også jumppad. Jeg har også big shield. Jeg har også. Og double legendary bolt. Det var bare rigtigt, altså. Jeg går bare hen til en af jer, fordi jeg har intet. Basse. Jeg har heller ikke særlig godt loot. Du skal ikke komme herover. Det har jeg heller ikke. Du kan heller ikke komme herover. Gå over til ham den sidste. Jeg løber over til ham, Basse. Fordi ingen af mig kan have den. Der var den. Jeg fik den. Dejligt. For satan, hvad fanden laver jeg? Ved jeg ikke, jeg kan ikke se dig. Pete, du må altså gerne spille en til. Jeg spillede mange, og du spillede mange Fortnite games. Hvad? Du må altså gerne spille en til, Pete. Var det så, der kom ud foran mig, mand? Og lækkert, der er sådan blå en lidt over. En pølsebrød til dig, 2 pølsebrød til mig. Er der andre herinde? Ja, der er. What the fuck? Jeg har 2 jump pads. Sådan, der lå en jump pad. Lige ved siden den, jeg allerede havde taget. Ej, hvem er der fejlet? Det er mig. Kom. 2 nok. Må jeg lige logge en af dem? Okay. Næh, den næste du nok, og må jeg gerne skade ham med min sniper. Nej, jeg skal ikke gøre flere kammer hernede. Når du har nokket en. Må jeg så gerne skyde med min sniper? For helvede. Okay, det måtte jeg ikke, eller hvad? Nej. Ja, tak skal du have. Det må han sgu da godt. Nej, det må jeg bare ikke for Tobi. For helvede. Hvad griner du af? Der er en livsind, jeg skal. Ja, ham har jeg faktisk godt set. Det er derfor, jeg kravlede op, jo. Jamen, jeg vil jo bare se. Hvad fuck er det? Hvad er det her? Hvad er det? Ja, prøv lige. Kommer du over og hjælpe, eller hvad? Ja, men så du det? Ja. Nej, du gjorde et... What the fuck? Hvad var det så? Det er sådan... Ting, der svømmer over. Jeg tager det der big sh... Jeg vil gerne få noget loot. Jeg har ikke særlig godt loot. Kapper det mig, fish? Jeg har mere brug for den, du har. Nå, det var der, kisten var. Aha. Det vil jeg også have. Åh, jeg skal. Ja, må jeg gerne få nogle skud? Og porter fort. Jeg har næsten ingen. Ej, jeg har heller ikke. Jeg har kun 2 til min skar. Jeg har ikke den der porter fort, er det... Er der nogen deroppe i den? Prøv bare dig, Basse. Hvad? Nej, jeg har en. Skal kaste den?
Hallo, næste gang I nok ind, må jeg så ikke gøre lidt skyder med min sniper bagefter? Ja, ja. Jo, men det kan nej, det kan du faktisk overhovedet, hvis jeg kan nok en. Det må det ja, ja. Det må jeg tror godt, du kan. Jeg tager det lige. Skal vi jump pad? Ja, det kan vi godt. Kan I, må jeg få at vide, hvor jeg jump padder? Fordi jeg lurer, ja, ja. Jamen, hvorhen? Det ved jeg ikke. Videre. Åh, lækkert. Den der burst. Burst. Vi vender lige på dig. Det var så sjovt, hvis jeg kastede en porter fort her. Jamen, åh, nu kan du få sniper, nu kan du få shot, nej, nu kan du få skud, fordi jeg fik lige en del. Jeg vil gerne have en shotgun, hvis det er. Det har jeg. Hej, Oscar. Ja. Jeg dip, må jeg gerne dip shotgun, eller hvad? Ej, jeg synes godt, man skal have det, man selv får i loot, faktisk. Nej, jeg har kun en deagler, han skal. Jamen, jeg har deagler, den der, der, og så har du også bolger. Kapper? Ja, det var okay. Hvad? Nå, jeg vil bare give dig en mini. Hej kæber! Ej, helt for helvede! Hvad? Nå, der er stem. Nu sætter jeg med jumpen, så jeg håber, ikke smadrer dig. Hallo, dreng. Ej! Ja. Oh my god. Jeg skulle til at smadre os ned. Nå, jeg er kun 55 i går. Hvordan kan man så lige? Og nu blev han så su... Ej, Basse, prøv lige at komme ned og se fucking godt loot hernede. Ja, jeg skulle aldrig nogensinde have givet ham noget. Fordi Basse... Hvor mange af jer skulle, tror du ikke lige hernede? Han havde langt over 100. Kom, Basse, skal vi launchpad? Ja, hvorfor gjorde du overhovedet imod ham? Har han noget... Jamen, var jeg i gang med at springe. Var jeg i gang med at flække dig? Der er nogen herovre, Basse. Skal vi launchpad over til dem, eller hvad? Jeg skulle da, vi launcher den her. For helvede, Tobias! Fuck! Hvad skal du... NEJ! Tobi! Bas... Oh my god, den er det gør næst, man. Får du med op, Top? Nej, jeg står lige midt i fejl. Fuck! God! Done! Han lader mig sgu bare lægge, Top. Det er nok også grund af, at jeg står i fight med alle dem herovre, jo. P, vil du ikke spille en til kamp? Hvad? Okay. Men jeg har altså kun spillet to kamp. Tror du, Kapper venter? Jeg kigger lige til op. Dør du snart? Ja, jeg er død nu. Hey, Kapper. Hvad så? Hey. Hvad så? Vi har så sgu det til for. Men fordi du også var i gang med det, hvad også? Ja, men jeg har ikke tænkt mig at gøre det jo. Det kunne man da se, du havde. Altså, nej. Du stod og smadrede. Jeg prøvede på at sætte ting, men så stod du og satte dem, og så prøvede jeg... Jeg mistede 50, fordi jeg hoppede ned. Så nu gik han ud. Nej. Han gjorde ikke. Hvad skulle det til for, jeg var Tobias? Jeg lige var fuld shield, ikke også? Du mistede ikke shield, eller? Nej, men jeg havde for fuld liv, ikke også? Du kan tage det medkit. Ja, stadigvæk. Du var jo i gang med at gøre det ved mig og Basse. Nej, jeg var jo ej nu efter. Han stod nede under os, og så jamen, smadrede jeg det. Siger, jeg gjorde det ikke, for jeg ville have sat lige efter, jeg havde smadret den jo. Det vidste jeg da ikke. Altså, nej, men du ved aldrig, at gøre det. Det betyder jo ikke, du skulle gøre det bare, vel? Og slå.
Det er sgu da pisse irriterende, du kun kan finde ud af at være irriterende. Det kan du også. Ja, men ikke lige så meget som du kan. Du kan ikke finde ud af andet irriterer. Det er dit liv, det går. Jo, det kan jeg altså. Hvorfor er der stille? Fordi vi venter på, at vi kommer ind. Er du med på retail igen, Basse? Ja. Nice. Skå! Jeg synes egentlig ikke, Ska er den bedste våben. Nej, det er det heller ikke mere. Jeg synes, det er Rocket Launcher, fordi den er så nem at kille med, eller... Ja. Eller hvad det hedder... Jeg synes mere, det er Burst. Eller sådan noget. Burst? Det er det dårligste våben. Ej, det er det ikke. Det burst? Siger du Burst? Nå, no. Den nye. Øst, ja, den skader ekstremt meget i hovedet. Jamen, den skader det samme som en normal blå bøsker. Nej, den skader det. Skal du med op til CrossFit? CrossFit? Ja. Hvornår? I dag. Hvornår? Hvorfor er der CrossFit? CrossFit? Går din mor ikke stadig til det? Nå jo, skal du op og spille? Måske. Eller, nej, hun går ikke til det med, men det kan da godt være, at jeg kommer derop så, hvis du kommer. Det er bare, jeg ved det ikke helt. Men hvis det nu er, hvor er, hvad tidspunkt er det så? Klokken 19 starter det, og det slutter klokken... Ja, klokken 8. Det tror jeg da gerne, jeg vil måske. Og du tror du, at du kommer? Jeg skal måske lave nogle lektier. Måske. Nå, okay. Men jeg håber, jeg må komme. Fordi min mor, hun skal derop. Ja. Jeg er en autosniper. Nice. Vil du have den for en skar? Eller en deagle eller andet? En deagle? Nej, jeg har to skar. Nå, en deagle? Ja, det ved jeg ikke. Men hvis jeg finder en til, så må du gerne få den, Kæber. Du må gerne få shield for den også. Jeg har 53 shield. Jamen, du kan få en slå på mig. Du kan få en slå på mig. Jeg har en hel masse ting. Jeg har to big shields og to slurps. Hvad så der ikke andet? Slurps. Jeg kalder dem også slurps. What you wanna call them? Okay, fuck, jeg har fået mange chests, seriøst. Og jeg behøver ikke den der... Nej, jeg har double chuck, seriøst. Jeg har to chucks, så I siger bare til. Jeg har en. Så har vi triple chuck. Hvor er en af jer, der fucking bliver nok af mig? Jeg har en chok. Hold da kæft, så har vi mange choks. Fire choks har vi. Lol, fuck. Jeg har to, I har en. Ja. Heller, er I med på, at vi skal klare den der challenge der, hvor mig og Kapper, vi skal klare den? Det der med, hvor man skal ind i tre centre og cirklen. Er nogen af jer, der er launchpad? Ja, den vil jeg også gerne klare. Lad os bare begynde at løbe. Ja, det vil jeg også gerne. Men er der nogen af jer, der er launchpad? Det er den anden sidste, jeg mangler. Jeg mangler kun den her trap. Nå, Kapper, du må gerne få en trap mig, hvis du vil. Åh, det vil jeg gerne, rigtig gerne. Okay, men bare lige prøve at vente lidt med at komme over. Det vil jeg gerne vil. Det vil ud til at huske værk. Men jeg skal nok lige med at tage noget. Nå, ja. Det er bare fordi, jeg er på vej ind i cirklen. Bare jeg mangler sygt mange skyder og sådan noget. Åh, jeg har 140, hvis det er. Nå, nej, jeg mente mere til skar. Nej, jeg mente til sniper. Nå, jeg har næsten 40. Åh, okay. Jeg skal ikke have nogen, så. Vi har 31. Du må gerne få 10. Nå, når vi har 31, så jeg skulle ikke have noget. Men her skulle lige have den der trap der. Hvad? Vi har trap. Det var mig. Der er der sgu...
Nej, det var meget. Og næste gang I nokker nogen, ikke? Så bare lige lad dem ligge, fordi jeg skal dine damage med sniper. Ja, hvad med handpick? Den har jeg taget. Jeg har fejlet ned. Vi kan blande os spikker. Drenge, ja. Jeg har to sløb. En løber ind her. Fedt. Bare hold på chok i stedet, for det er bedre. Jamen, jeg har også plads til to sløb, så det er fint. Åh, close. Hvor er det henne? Ja, de en er nede i Dust. Dust det var der en løber op på bakken, han har. De har lort også at snakke der, man. Ja, man kan bare høre de buller derude, han. Op for sand, jeg bliver skudt af. Nej! Så er der en anden, der nakker ham. Nu må du gerne bygge. Hvordan er det, man dukker så, Neller? Neller, hvordan dukker man så? Oj! Hvad? Det var bare, jeg lavede lige et sygt scope. Han er faldet ned. Byg scoper! Hvor er de henne? Ringe, vi pusher. Hvad, så kan jeg lige få en slip? Ja. Hvordan fuck giver man andre ting? Der er nogen der på bjerget også, det er dem man fighter. I sløb. Skal jeg bare trykke på X? Jeg skal lige finde X. Tobias, kommer du med? Kom med. Jamen jeg skal lige drikke en chok. Nej. Okay. En slurp. Kom med. Jeg lemmer. Har du taget en hoppesten? Ja. Nej! Det var close, det der. Close aim. Ej, jeg ramt. Fuck, motherfucker. Oh! Jeg ramte ham. Jeg dækkede ham én gang i hovedet. Nej, hvor er det nu. Au. Fuck, jeg elsker det her hop, der. Bare lidt. Vi er klar til at rush. Jamen, nu står jeg... Jeg rusher. Nej, han er god. Det er mig. Okay, han skød mig i luften. Bas, kom her nu. Har han set dig? Det ved jeg sgu ikke noget. Ej, der er han. Jeg kan gøre det. Jeg kan gøre noget, Basse. Nej. Jeg rusher ham ned, og så finisher. Du kan bare få dit trap kill nu, hvis du ikke har det. Okay, det har jeg. Oh! Killer boy! You're not a killer boy! Oh, hold! Ved du, hvordan han fik hans... Nej, det var ikke... Nej. Hvad var det, du hedder inde på Fortnite? Ej. Eller inde på... Hvad? Hvad? Åh, jeg er ikke fra ham. Jeg er ikke den bedste til computer. Ej, du klarer du gør det fint. Wendy. Jeg har trykket Woody. Jeg har 59. Hvad level er du i, Tobi? Jeg er level 57. Lyden kommer ikke ved mig. Altså, sådan er lyden fra Fortnite. Hvad level er du i, Kapper? Jeg er 3 leveler højere. Hvad? Jeg troede lige, at du er højere level end mig. Jeg er lige præcis kommet i level 60. Jeg er faktisk lige kommet i level 60.
Kan jeg få et billede? Ja. Hvornår? Nu? Bare send. Okay, men prøv lige at vente. Jeg prøver lige at leave, så, og så prøver jeg lige at join igen, fordi... Ja. Er jeg leave, ved jeg? Nej. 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 Vi kom. Kapper. Følse Max. Kom, vi aktiverer ham. Ja. Hvordan? Jeg kan ikke få lov til at joine ham. Nej, det kan jeg heller ikke. Lol. Kapper. Nej, ikke noget fisk. Kapper, vi kan ikke joine dig. Der står bare, jeg kan lov til at joine ham. Åbent. Episode's wrecked is stabbing them here. Altså, er det egentlig nemt at være ordblind? Ja, sgu da. Prøv lige... Jeg kan ikke... Kappers nummer. Hallo, Basse, prøv lige at invite ham. Sådan der, Kapper, tager du den ikke lige over FaceTime? Bare Kapper. Vi kunne ikke joine dig, Kapper. Hvad? Vi kunne ikke joine dig. Ikke lige over face. Jeg henter lige min mobil. Far, hvor er min mobil? Far! Hold lige, jeg går lige ned og kigger i stuen. Hvad så? Tobi larmer jeg. Hvad? Er det Peter eller Basse? Tobias, jeg kan ikke lige... Prøv lige. Jeg kan altså ikke lige... Vent. Hvad? Jeg tror, den ligger under min dyne. Ej, du skal nu. Så er Basse og stønner, eller hvad? Halle op! Magia! Magatetita! Maretta! Vi skal prøve at lade være med at ringe. Jeg kan jo ikke logge ind på min mobil, så. Undskyld, Gabber.
Hvad skulle du da, Kapper? Jeg kan simpelthen ikke rulle op ind på mobilen. Ja, ja, Tobi. Ja, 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 Toba. Tobias! Går det øvrigt i øren, Basse? For helvede, Tobi! Hvad er der? Jeg vil have sendt dig et billede! Ah. Vi skal lige FaceTime. Nej, lad nu! Jeg sender billedet nu. Nu har fisk, har du på en fiskegal i halsen? Ej, det... Wow. Hvem er du? Faktisk... Hvem er du? Jeg er en person. Fedt. Hey, hvem er Noah Fisk? Så er der sæt, Tobias. Jeg har ikke fået... Er du god på PlayStation, Noah Fisk? Fisk? Hvad? Noah Fisk, wait. Er du god på PlayStation? Are ready? Noah Fisk, han... Han fanger mange fisk. Ja, det ved jeg godt. Og så jeg ikke kan lide fisk og fanger dem heller ikke, så... Kapper, jeg vil gerne lige FaceTime med dig bagefter. Okay, efter det her game kan vi godt aftale. Du skal bare jeg skal gå efter det her du game. Du skal bare vide, jeg Kapper. Spiller på Nellers. Ud af hvad jeg kan jeg se, spiller på Nellers account. Det skal du bare vide. Jeg spiller på Nellers. Kapper, af hvad jeg kan se, så er det over PlayStation. Det der er det også. Og jeg plejer at spille på PlayStation. Er du god? På PlayStation? Mig? Fisk. Ja, Noah. Fisk. Fint nok. Så jeg har ikke så mange wins, men... Ja, men... Jeg har kun 10. Ja. Det går... Jeg troede lige, jeg ikke kom ind. Nå, Kapper. Af hvad jeg kan se, ikke også? Så det er, ja, det er rigtigt. Det er også over PlayStation, Tobias. Hvor lander vi? Jamen, Kapper, kan jeg ikke lige få lov til at FaceTime med dig bagefter? Nå, jo, hvor lander vi? Jo, men jeg skal også gå efter det her game, Tobias. Jamen, kan du så ikke bare lige hurtigt skynde dig? Jamen, bare sige, at jeg skal have noget frisk luft. Du skal ud og have noget frisk luft! Ja. Først så får du skal ud og have noget frisk luft! Ja, simpelthen. Det har du simpelthen fortjent. Og jeg tager det over fortjent. Det er ikke lige noget, jeg har lyst til. Nej, jeg tror, det er dumt noget at have frisk luft. Der er mange, der lander i Swifty. Swifty? Lander du Swifty, eller hvad? Ja, det sagde jeg sgu da, vi skulle... Ej, for helvede. For helvede, mand. Lortehus, der er ingen gunshøjden. Nej, det er sødt for dig. Ej, det er lortehus. Ej, det er et lortehus. Ja, det er det faktisk. Ja, det er det faktisk. Jeg drikker mukai. Ja, det gør sgu dig, Basse. Det må du ikke engang. Jeg har drikket. Jo. Altså, jeg er trap, så hvis man hedder Basse. Når jeg nok er en, så skal I ikke færdiggøre, for jeg skal have min trap eller mis. Men hvad the fuck siden han kunne gå? Så er jeg færdig med min missioner. Okay? Ja. Det er mig, der ovenpå. Det er mig, der ovenpå. Har mig i røven. Mit kit! Og semi-auto-kapper! Åh, Nuka-swapper, mand! Er der ikke en eller anden, der har en gun, jeg nu får? Jeg har en skar her. Jeg har en tissemand her. Åh, det er hyggeligt, Bas. Det er for klamt. Ej, det er dejligt. Ej. Spis op den døren! Jeg har sprængt for helvede. Så skal du ikke vide Nilla, når han er... Okay, så har du ikke hørt Niller. Han snakker hele tiden så om sin rødhårede tidsmand. Ja. Vi ser 3-4 mennesker herovre, og mig og Nora, vi rusher. Vi try harder! Ramte en gang 50. Han har ramt en gang i 90. Okay, so what? Så er vi, så burde han nærmest være død. Jamen, jeg rammer ham på altid. Jeg vil nok ham, okay? Jamen, kan jeg bare passe nu på? Han står op i det ene vindue. Jeg fik en.
Nice. Ah! Det er godt! Jeg er nødt til at slå ham, jeg har ikke det skud. Jeg elsker, når Basse han griner det. Ups. Jeg har... Au, for helvede min rump! Hallo, Nora. Okay, jeg havde ellers... Chok til dig. De sagde Basse! Hvad er Basse? Er der nogen, der har nogle rockets? Basse med bøsse? Nej, jeg har ikke nogen. Basse med bøsse på. Hallo? Drenge! Ja! Kan du høre dem? Han er ret ny til computer. Hallo? Hallo? Kralder han her? Tissemand. Ja, prøv at lade, jeg slutter sådan lidt mere. Der er nogen herovre, Hvor? Jeg slutter herovre. De lever syd. Ja, jeg ser. Jeg skyder nu. Du skyder dem. Kom da. Ej, skyder du? Jeg skyder også. Hallo Nora, vi skal ind i midten af cirklen, så vi lige kan klare vores challenges. Jeg har klaret den. Så skal vi en anden vej. Jeg skal også lige mig, hvis du har, for det er lige ved, at du skal starte til det. Wow! Headache! Nej, ja! Hvem gjorde det? Du var Nora. Hvad fanden har jeg? Jeg sætter bål. Ja, nu kommer nogen, dreng. Jeg ved ikke, hvor... Jeg sætter bål, se. Eller boys, skal vi ikke ind i midten af cirklen, eller hvad, for at vi kan klare den der chance? Jo, vi skal. Nu skal vi den anden vej. Ej. Okay, så lad os begynde. Hej, dreje! Au, kusabre! Det er cirka der. Hvad så? Boys, Basse, han skal til at slå, så vi ses! Græd! Hvad skal du, Mia? Nej, jeg skal til at spise. Så... Skal du ikke løbe? Nej, jeg skal spise.